I mit foredrag i går er det nok muligt, at nogle af mine tilhørere syntes, at vi efterhånden bevægede os lige lovligt langt væk fra det, vi kalder virkeligheden. Og så måske synes jeg, at jeg svævede lidt for meget. Jeg ved det ikke, men det er muligt, at nogle af dem synes det. Men det var fuldstændig bevidst fra min side. For det, vi har mulighed for igennem kosmologien, det er jo netop ligesom at foretage, hvad den hollandske ingeniør Dunnevold i sit foredrag her kaldte en helikopterbevægelse. Det vil sige, at vi som har mulighed for at komme op over den fysiske virkelighed, sådan at vi kan få overblik over den. Vi ved jo, hvordan helikopter rent praktisk har deres betydning. De har deres betydning på den måde, at de kan hjælpe mennesker, der får ulykker ved mange forskellige slags katastrofer, skibskatastrofer i bjergene og på anden vis. Og hvordan de også samtidig benyttes til at lede efter mennesker og meget andet. Det vil altså sige, det er et instrument, ud fra hvilket man får overblik. Den helikopterbevægelse, som faktisk kosmologien giver os mulighed for at foretage, er jo netop en hjælp til selvhjælp på den måde, at vi derved har mulighed for at få et overblik over de love og principper, der eksisterer bagved den fysiske tilværelse. Men så er det klart, at når man har foretaget denne helikopterbevægelse, ja, så lander man jo igen, men med det overblik. Og det vil sige, med visse muligheder, som man ikke havde før, end man foretog denne helikopterbevægelse. Og så vil jeg gerne bede om lysbilleder. Her ser I den tegning af Vitus, som vi kalder det jordiske menneskes to sind. Det er noget, vi kender alle sammen. Vi har alle sammen både den form for udstråling fra vores bevidsthed, fra vores medvidsthed, og den form for udstråling. Og vi kalder jo dette det gode, og vi kalder dette det onde. Hvad er så spørgsmålet til, at alle mennesker i større eller mindre grad repræsenterer det, vi ser der? Ja, det er jo den, at vi er overgangsvæsener. I en kolossal udvikling er vi overgangsvæsener på vej ud af det egentlige dyrerige. Og på vej ind i den tilstand, som vi altså endnu ikke har nået, som Martinus kalder det rigtige menneskerige. Vi er på vej til at blive mennesker, det er noget, vi ikke er endnu. Vi er halvt dyr og halvt menneske. Det er det, de gamle egyptere så genialt symboliserede med sfinksen, med dyrekrop og menneskehoved. Det er et symbol på, hvad vi repræsenterer. Jeg hørte i radioen i går, at en amerikaner karakteriserede vortids mennesker, vor generation på den måde, at han sagde, ja, det kan jo være, at fremtidige generationer ville karakterisere os, den nuværende generation, på den måde, at man siger, ja, det var dem, der sendte mænd til månen, samtidig med, at de selv stod i skidt til knæene. Dette med at stå i skidt til knæene, det kan jo både forstås direkte på den måde, at det kan karakterisere hele forureningsproblemet, som vi efterhånden er begyndt at blive klar over. Og hvor man måske kan sige, at det på en måde ville være klogere at få disse ting lavet i orden her på jorden, inden man foretog videre rumrejser. Men det med at stå i skidt til knæene, som denne amerikaner sagde, det er jo ikke alene noget, der kan forstås bogstaveligt i forbindelse med den fysiske forurening.
For der er jo også noget, der hedder åndelig forurening. Overalt, hvor mennesker intrigerer mod hinanden, sladrer om hinanden, kommer med giftige ord og bemærkninger om hinanden eller til hinanden. Overalt, hvor der er had, vrede, bitterhed, surhed, irritation, aggression, der er der, hvad vi menneskeligt set kan kalde åndelig forurening. Og der er der mange, der står i skidt, ikke alene til knæene, men til halsen. Men det siger jeg ikke på nogen måde for at kritisere nogen eller noget, men bare for at karakterisere den situation, hvor I vi står. Men den har sin årsag, såvel som alt andet har sin årsag. Men selvom den har sin årsag, så vil den ikke vedblive med at være sådan. Den vil forvandles, forandres. Grunden til selvhed, vrede, magtsyge, uærlighed, besidderkrang, dømmesyge, smålighed, skensyge, hensynsløshed, stridbarhed, begærlighed, nationalisme i betydningen national egoisme, princippet øje for øje og tand for tand, intolerance og meget andet lignende art. Det er den intellektualiserede jungle, hvor i de jordiske mennesker i dag lever. Hvorfor er det en jungle, hvor begrebet den stærkestes ret, magt for ret, stadigvæk dominerer? Det er det, fordi vi endnu tilhører dyreriet. Men hvorfor er det en intellektualiseret jungle? Det er det jo netop, fordi vi har udviklet eller begyndt at udvikle en menneskelig intelligens. Og når denne menneskelige intelligens blander sig med selve junglebevidstheden, ja, så bliver den til alt det, vi ser det og meget af lignende art. Og det er det, Martinus kalder djævlebevidsthed. Djævlen med et vedtanke. Og det eksisterer ikke i det egentlige dyrerige. Dyrene er ikke, hvad vi kalder onde. Dyrene følger deres instinkter, og de følger lovene, principperne i det rige, hvor de hører hjemme. Men mennesket vil gerne prøve at følge lovene til et andet rige, nemlig menneskeriget. Men det kan de ikke rigtig nu, på grund af deres instinkter, på grund af den tyngde eksplosionsenergi, som jeg fortalte om i går, og på grund af at følelserne, tjenslerne, i så mange variationer, er egoistiske. Den side, vi ser der, utalevidsthed, selvbeherskelse, beskedenhed, ærlighed, frigjorthed, humoristisk sans, det må vi ikke glemme. Det er en af de mest guddommelige gaver, mennesket er i besiddelse af. Og man må ikke tro, at fordi et menneske har religiøse interesser, at så skulle det være blottet for humoristisk sans. Tværtimod, den form for religiøsitet, hvor alt skal være så alvorligt og højtideligt osv., ja, den har meget store mangler. Den humoristiske sans er en guddommelig gave. Det er blandt andet dette at kunne tage hverken andre eller, og det gælder ikke mindst, sig selv alt for højtideligt. Og kunne se tingene i mange forskellige perspektiver, det er meget vigtigt og væsentligt. Så har vi den kunstneriske indstilling. Og dertil vil de måske sige, jamen vi er da ikke alle sammen kunstnere. Næh. Det er vi måske ikke, men vi er alle sammen på vej til at blive det. Og jeg tør vædde på, at de fleste i denne sag på en eller anden måde er det. Eller i hvert fald ønsker at være det, og længes efter at blive det. Og det der, vi er på vej til at blive kunstnere, og med dette så måske kommende liv, det er i virkeligheden det der, vi er på vej til at blive livs, kunstner, livs- og levnadskunstnere. At gøre selve vort liv i denne fysiske verden til et strålende kunstværk. Det er det, der er meningen med menneskets liv. Professor Hannemann,
talte her i salen i går om målsætning. Og man kan sige, at set i et større perspektiv, der er målsætningen for det jordiske menneske faktisk det, at det skal blive en livskunstner, som gør sit liv i den fysiske verden til et strålende kunstværk til gavn og glæde og inspiration for sine omgivelser. Den kunstneriske indstilling, det vil jo netop sige en indstilling, som er i modsætning til alt, hvad der hedder smålighed. En kunstner, lige meget om det er en musiker, eller det er en bildende kunstner, en maler, en tegner, en forfatter, eller hvad det er, det er jo netop et menneske, som i hvert fald inden for dette område har et overblik. Det har vi igen helikopterbevægelsen. Et overblik, for bagved et hvilket som helst kunstværk, om det er en roman, eller det er et billede, eller et musikstykke, eller hvilken form for kunst det er, ja, så er det jo en komposition. Hvor detaljer, mindre faktorer går op i en helhed, sådan at det ligefrem danner, kan man sige, noget organisk. Og i visse tilfælde var det en meget stor kunst, ligefrem noget universelt organisk. Og det kan kun ske på basis af overblik. I almindelighed er det jo ikke sådan, hvis en kunstner skal male et billede, altså, skal vi nu sige, det er et naturalistisk billede, altså i alle detaljer begynder nede i det ene hjørne, og så efterhånden maler billedet fuldt med detalje efter detalje fuldstændig udpenslet. Men det er jo netop sådan, at han tager den skitse først, hvor han ser tingenes indbyrdes forhold, deres rytme, deres spænding i forhold til hinanden, og derved opbygger han billedet. Der har vi altså igen det overblik. Og derfor, når det drejer sig om at skulle blive livskunstner, jamen så må det blive livet selv, vi må have overblik over. Og over bærenhed med andre. Og forstå, at ikke noget menneske af dem, vi er i nærheden af, i øjeblikket kan være anderledes, end det er, på basis af dets fortid. Men at vi alle sammen skal blive anderledes. Og det kan vi i allerhøjeste grad hjælpe hinanden til. Fredstrang. Gavmildhed, internationalisme, og i modsætning til det gamle testamentets princip, øje for øje og tand for tand, der ved vi, hvordan Kristus netop sagde, der blev sagt til de gamle, øje for øje og tand for tand, men jeg siger eder, og der kommer han jo netop med det, du skal elske Gud over alle ting og din næste som dig selv. Det var et helt nyt budskab, ganske vist. Eksisterede også i det gamle testamente, men det er øje for øje og tand for tand princippet, der var det dominerende. Og det er altså tolerancens og forståelsens princip. Men når vi nu ser alt det og ved, at både andre mennesker og vi selv blander både det der og det der i sin bevidsthed på mange forskellige måder, ja, så er det meget rart at vide, hvad er egentlig sådan et levende væsen? Et levende væsen, som har evner og talenter. Måske netop evner og talenter til at dømme andre. Evner og talenter til hensynsløshed. Det gælder ikke, og så videre. Men også evner og talenter til samtidig at vise overbærenhed og humoristisk sans, ærlighed og så videre. Disse evner, disse talenter, disse talanger og formåger, hvad er det for noget hos et levende væsen? Jeg vil gerne bede om det næste billede. Der ser de det symbol, jeg flygtigt viste for dem i går. Hvor vi ser det treenige princip, der ligger bagved hvert eneste levende væsen. Hvert eneste levende væsen, som er selve livet. Livet er ikke noget, vi har. Vi har denne krop. Og vi har i øjeblikket en oplevelse her i en fysisk verden, hvilket betyder, at vi igennem ganske specielle sanseorganer, sindesorganer, har mulighed at komme på bølgelængde, på våglængde, med ganske specielle former for bevægelse. Alt hvad vi kalder fast materie,
flydende materie, luftform i gasform i materie. Ja, det er jo alt sammen ganske specielle former for bevægelser, for rørelser. Som vi er på bølgelængde med syn og hørelse, lugtesans og i det hele taget med de fysiske sanseorganer. Men det er kun en lille del af virkeligheden. Når vi, de og jeg, i dette øjeblik vekselvirker i denne sal, ja, så sidder vi jo her, eller samlet herover, og vi ved, ja, vi er fysiske mennesker. Men hvis vi bare var fysiske, så ville vi da ikke kunne vekselvirke med hinanden i dette øjeblik. Ja, vi kan det, det er fordi de og jeg er åndelige væsener. Der foregår en vekselvirkning mellem dem og mig. Der er tanker i min bevidsthed, ikke bare i min hjerne, men i det kraftfelt, der omgiver min krop. Det kan vi jo selv fra den fysiske videnskab få at vide nu, at det man med et gammelt udtryk kaldte en aura, det eksisterer som et kraftfelt, et elektromagnetisk kraftfelt, der omgiver såvel mineraler som planter, som dyr, som mennesker, men også kloder, solsystemer, mælkevejssystemer og helt nede i mikrokosmos, der er alle disse kraftfelter. Men disse kraftfelter består af bølgelængder. Og hvad var alt det, de så som udstrålingerne til den ene side og til den anden side på det forrige billede? Jamen det var alt sammen vibrationer, bølgelængder, som eksisterer i menneskets bevidsthed, i menneskets medvetande, og det vil sige, det eksisterer i menneskets aura, i menneskets kraftfelt. Derfra vibrerer det ind i en parafysisk hjerne. En parafysisk hjerne, det vil sige en hjerne, der ikke er fysisk stof. Og via den ind i selve menneskets fysiske hjerne, som er en transformatorstation. Og så igennem centralnervesystemet. Og derved er det jo, at jeg i dette øjeblik, på basis af de tanker, der eksisterer i mit kraftfelt, står og holder foredrag for dem. Står og laver ganske specielle lyde, en ganske speciel støj i dette rum. Men denne støj, jeg laver, den er jo ordnet efter et ganske specielt system, som vi kalder et sprog. Nu er det jo dansk, jeg taler, og forsøger at tale så langsomt og tydeligt, så svenskerne også kan forstå det. Men det er jo mine tanker, der ligger bagved, inspireret af Martinus' tankeverden. Det vil altså sige, hvis ikke der eksisterer en sådan tankeverden, så kunne det, der foregår mellem dem og mig, jo overhovedet slet ikke foregå. For hvis ikke de selv repræsenterede en tankeverden, som for det første havde ført dem til Kosmos Ferieby, og for det andet havde ført dem ind i denne sal, og for det tredje en tankeverden, hvormed de modtager det, jeg siger, hvormed de tænker over det, hvormed de tager stilling til det, hvormed de måske synes, ja, nu er han ved at komme lidt for højt op, eller det der, det er rigtigt, det der, det synes jeg også, det føler jeg, jeg er på bølgelængde med, og hvad de nu ellers kan sidde og tænke. Jamen, det vil jo sige, at det er en vekselvirkning af stråler og bølger, af elektromagnetiske kræfter, der foregår i dette rum, i dette øjeblik, imellem dem og mig. Og faktisk, men det er en helt anden ting, imellem langt flere væsener, end bare dem og mig. Det vil sige, at dette såkaldte tomrum, der er i denne sal, det er opfyldt af stråler og bølger og elektromagnetiske kræfter. Og det samme er tomrummet i deres organisme. Deres organisme, som består af celler, molekyler, atomer, elektroner osv. Der fortæller den fysiske videnskab os, at vores fysiske organisme faktisk er et univers. At de samme principper, som eksisterer ude i det store univers, hvor det alt sammen, det vi kalder kloder, solsystemer, mælkevejssystemer, vintergarter, og det alt sammen er partikler med tomrum imellem, men tomrummene er ikke tomme. De er gennemstrålet af stråler og bølger og elektromagnetiske kræfter, hvilket er det samme som åndelige kræfter, hvilket er det samme som tankekræfter.
Og det samme gælder inden i deres krop. Når de måske ved at høre en anden bemærkning pludselig rødme, eller ved at høre en helt anden bemærkning pludselig blegner, jamen det viser jo, hvordan disse vibrationer påvirker ganske specielle processer i deres fysiske krop. Hvorfor kan en mand eller et menneske få mavesår? Og man siger, ja, det er på grund af stress, det er på grund af bekymringer, det er på grund af, at han er meget følelsesmæssigt nede i kælderen, og har det svært på mange måder, og derfor siger lægen til ham, jamen de må prøve på at komme i bedre humør, for det her, det er virkelig sådan, at det er et begyndende mavesår, og det betyder umådeligt meget, hvordan deres humør er. Det vil en fornuftig læge i dag sige. Og til en anden patient vil jeg måske sige, de må absolut passe på, at de ikke bliver for heftig, for vredet, for opfarende, for deres hjerte kan ikke tåle det. Jamen der ser vi jo denne nøje forbindelse mellem psyken, mellem tankerne, mellem følelserne, chanslerne, og for eksempel maven eller hjertet, eller huden, eller muskulaturen, eller andre områder i vort liv. Der er denne nøje forbindelse imellem tanken og den fysiske virkelighed. Hvorfor? Fordi, sådan som Martinus har symboliseret det her, vi er inkarneret i en fysisk krop. Og her ser den orangefarvede cirkel, så er det udtryk for, at vi er inkarneret i en organisme, hvor tyngde- eller eksplosionsenergien, som jeg var inde på i går, er domineret. Men bag denne fysiske krop, så eksisterer en instinkt lægeme og et rent elektrisk eller psykisk tyngdelægeme, et følelses- eller chancelægeme, et intelligenslægeme, et intuitionslægeme og et hukommelse eller mindeslægeme, mindeskrop. Og alle disse psykiske læger, psykiske kropper, de er rodfæstet inden for det område, vi ser. Og det jeg prøvede med den tegning, de så i går, den store tegning, det er det, jeg prøvede ligesom at få en helikopterbevægelse. Ja, det var jo netop, at der bagved den psykiske og fysiske verden, vi oplever, der eksisterer det område der, og de nu kalder det levende væsens overbevidsthed, det levende væsens øvermæssige stand. Og det er en ikke tids- og rumdimensionel verden. Dette er tids- og rumdimensionel verden. Dette er jo en tids- og rumdimensionel fysisk afstandsverden. Bag den eksisterer tids- og rumdimensionelle tilstandsverdener, våglængdeverdener, bølgelængdeverdener. Og det vil sige, at det eksisterer bag os, sådan som vi er nu, men det er også det, vi kommer til at opleve i livet efter døden, når vi forlader den fysiske krop. Og der vil vi komme til at opleve, hvor meget tanken betyder. For der lever vi i en tankeverden. På det åndelige plan er det således, at man tænker, og så står det der. Og det er derfor, mennesket gang på gang skal inkarnere på det fysiske plan. For at lære at tænke. Der vil komme et tidspunkt ud i fremtiden, hvor vi ikke mere behøver at inkarnere i en sådan grov fysisk verden, hvor vi nu lever. Nemlig, når vi har lært at tænke guddommens tanker efter, hvilket er det samme som, når vi har lært de kosmiske livslove at kende, og virkelig er i stand til at indstille vor evne til at skabe, vor evne til at tænke, på bølgelængde med disse kosmiske eller universelle love eller kræfter. Når vi er i stand til det, ja, der er det, vi får det, Martinus kalder kosmisk bevidsthed, kosmisk medvidenhed. Så
som er det samme som Kristus bevidsthed, Kristus medvidenhed. Men det er jo ikke alene Kristus, der har haft en sådan bevidsthed. En Buddha og andre af de store verdensgenløsere, som gennem tiderne har haft en kolossal betydning, en mission her på jorden. Det var det, jeg nævnte i går som verdensgenløsningsprincippet, verdensordløsningsprincippet. Men det består ikke kun af en Kristus og en Buddha og en Mohammed og en Krishna og en Zarathustra og hvad de hedder alle sammen. Nej, verdensgenløsningsprincippet, det er universets hjælpeprincip, at den mere kloge hjælper den mindre kloge. Og det er et princip, vi alle sammen på forskellige måder kan deltage i. Og det afhænger af vores evner og talenter, vores talanter og formål. Og der er det jo, at vi så ofte kan sige og kan sige, jamen, hvad kan jeg ikke gøre? Der er mange mennesker, der siger, at jeg har ikke nogen rigtige talenter i nogen retning. Jeg kan ikke noget, det er godt. Og de er måske lidt misundelige på andre, som måske har kunstneriske talenter eller skabende talenter på andre områder. Der er ikke et eneste menneske, som ikke har mulighed for, på en eller anden måde, at gøre den lille del af universet, som er hans eller hendes hverdag, noget lysere og lykkeligere og bedre for omgivelsen gennem sine spirende menneskelige talent. Og det er begyndelsen til al livs kunst. Og så vil alle andre former for kunst, hvis man virkelig arbejder på det felt, ja, så vil alle andre former for kunst, de vil efterhånden følge med. Det vil det kunne undgås. Når vi ser, at disse energier, instinkt, tyngde eller eksplosion, energi, følelse, kendler, intelligens, intuition og hukommelse eller minde, er rodfæstet i dette område, så betyder det det levende væsens evige evne, evige formåga, og skabe instinktkropper, instinktlegemer, tyngdelegemer, følelses, intelligens, intuitions- og hukommelseslegemer. Det område her, i det, Martinus kalder det levende væsens overbevidsthed, som består af jeget skaberånd og den evige skabeevne, det er det felt, Martinus kalder det levende væsens skæbneelement. Det levende væsens ødes element. Og det var der, som jeg understregede i går, at begrebet individualitet ligger. For der er ikke to væsener i hele verdens alder, som blander disse seks grundenergier på samme måde. Der kan være mange mennesker, der gør det på en sådan måde, så det ligner hinanden meget, men der er ikke to, der gør det fuldstændig. Og det er derfor, at livet har kolorit. Samtidig er der jo mennesker, som blander, eller væsener, som blander energierne. Selvom de gør det på forskellige vis i detaljer, så i det store, på nogenlunde samme måde. Og det er jo for eksempel alle sådanne væsener, som er jordiske mennesker, selvom vi er forskellige. Så er der jo en masse områder, hvor vi ligner hinanden, og derfor er vi i særlig grad på bølgelængde. Og på samme måde gælder det jo med dyrene, det gælder med planterne, det gælder mineralerne. Jamen det er jo alt sammen noget, der næsten lidt fører frem til en udvikling. Vi har været gennem mineralrige og planterige og dyrerige, frem til det vi nu repræsenterer. Vi har ikke været planter og dyr på denne klode. Vi er først kommet her i visse overgangsformer, som ikke mere findes på kloden, det er derfor man taler om det manglende led. I visse overgangsformer fra dyr til menneske er vi inkarneret her, og så har vi vores videre udvikling her på denne klode, og vi har det netop fordi vi her på denne klode kan få den udvikling vi trænger til, kan få den skæbne vi trænger til for at komme videre i udviklingen. Hvis ikke vi kan det, jamen så inkarnerer vi på en anden klode. Det er selve loven for tiltrækning og frastødning, der gør sig gældende. Jordkloden, som jo også er et levende væsen, som jeg ikke kan komme ind på det nu.
Jordkloden som et levende væsen tiltrækker de celler i sin organisme, og vi er de højst udviklede celler i jordklodvæsenets fysiske organisme. Tiltrækker dem det på bølgelængde med, og kommer der et tidspunkt, hvor vi ikke er på bølgelængde med makrovæsenet jorden, jamen så bliver vi tiltrukket til en anden klode i universet. De væsener, der ikke kan følge med i udviklingen, de inkarnerer ikke mere her. Derfor uddør naturfolkene, det vil sige, de der ikke kan følge med, de forsvinder herfra, de der kan følge med, ja, de inkarnerer efterhånden ind i storbyernes miljøer og danner dens underverden osv., og har så deres videre udvikling der, indtil også de skal opnå kosmisk bevidsthed. Og der har været tider i menneskehedens historie tilbage til samfund, som tilhører det, vi kalder forhistorisk tid. Det vil sige, dengang Egypten virkelig blev regeret af faraoner, som havde kosmisk bevidsthed. Og dengang det svundne Atlantis eksisterede. Sådanne svundne kulturer, men dog også i nogen grad i den historiske tid, der har der været væsener, som måske udviklede sig frem til at skulle have kosmisk bevidsthed. Men i disse tidsepoker var det ikke muligt at opleve kosmisk bevidsthed på jorden. Jamen, disse væsener, der var forud for deres yngre brødre, jamen, de er så tiltrukket til kloder, der var længere fremme i udviklingen end jorden. Der er så mange, der spørger, hvorfor bliver der stadig flere og flere mennesker på jorden? Der må vi hele tiden forstå, at de mennesker, der er på jorden, de kan både komme fra andre kloder og gå til andre kloder. Der er ikke det at tale om en lille gruppe, der kun tilhører jorden, selv om det er sådan, at vi i en periode, og mange en ret lang periode, inkarnerer på jorden netop fordi vi dels har en mission her i forbindelse med jordens udvikling, og dels fordi vi her lige netop kan lære det, vi trænger til at lære for at komme videre i vores udvikling. At vi som er her, hvor det gælder den fysiske krop indre balance, den normale temperatur, den spænding mellem varme og kulde. Så vi har lært at udvikle det genialitet, sådan at vi har den geniale fysiske krop, som vi nu har. Ja, så er det, at vi nu skal skære den lignende balance imellem den psykiske form for tyngde eller eksplosion i energi. Og den fysiske form for denne spændende energi, vi kalder følelsen. For denne fysiske omgang, hvor vi skaber den balance, og det er måske ved hjælp af intelligensen, som sammen med følelsen, skaber det, Martinus kalder intellektualiseret følelse, som binder denne energi. Så det forandres fra at være dræbende og eksplosiv og fuld af had og vrede og intolerance til at blive en positiv, konstruktiv, skabende energi. Vi kan ikke undvære den, for vi kan overhovedet ikke skabe på den plan, fordi vi har den energi. Men den skal se herskes af følelse og intelligens. Og efterhånden, som det sker, og der kommer denne indre balance, som vi kan kalde intellektualiseret følelse, som er virkelig visdom. Så bliver den visdom endnu højere, og så slår intuitionsenergien ind i menneskets dagsbevidsthed. Og det er det, der fører til de kosmiske glimt, der efterhånden bliver til kosmisk bevidsthed. Det er alt sammen noget, der er rodfæstet heroppe. Så der er selv om et menneske dør, så det dagsbevidsthed forsvinder fra den fysiske organisme, så overføres det, eller bæres det egentlig, bæres allerede her, også af den krop, den eksisterer inde i den fysiske. Og med den proces, vi kalder døden, er just denne psykiske tyngdekrop sammen med kraftfeltet sig ud af den fysiske krop, som der bliver et lig. Og der er det, at væsenet tilbringer en periode, kortere eller længere, Martinus understreger, ikke meget lang, men kortere eller længere i en mellemtilstand, og vi kan godt sige i en fostertilstand, en åndelig fostertilstand, inden det fødes til de højere åndelige verdener. Og der er det, som jeg også nævnte i går,
at hvis mennesket har meget mørke i sin bevidsthed, mørke som angst, mørke som vrede, mørke som dette, at det ikke har kunnet tilgive ham, at han gjorde sådan, og at det har dårlig samvittighed, fordi de ikke har fået bedt det menneske om tilgivelse for noget, der har gjort imod ham eller hende osv. Jamen alt det må vi helst se at få overvundet i vores bevidsthed, mens vi er her. For så vil døden blive en skøn solnedgang og en lige så skøn solopgang til de åndelige verdener. Vores Guds ånds princippet, der er en del af verdens genløsningsprincippet, vil virke sådan, at mennesket bliver hjulpet til rette af disse væsener, der jo netop er fødselshjælpere på det åndelige plan. Sådan at man for eksempel der lærer, at lovene på det åndelige plan er anderledes end på det fysiske plan. I denne første sfære, hvor bevidsthed bæres af den lægeme, der vil verden, omgivelserne, i meget stærk grad minde om den fysiske verden. Man vil føle, at man har et lægeme, det vil sige, at det psykiske lægeme, som jo faktisk egentlig er årsagen i forbindelse med talentkernerne til, at dette lægeme ser ud, som det gør. At denne fysiske krop er, som den er, det udelukkende en virkning af tankekræfterne og de åndelige kræfter og de åndelige lægemer bagved det fysiske lægeme. Når det er muligt for os at kende hinanden i livet efter døden, så er det fordi, vi der med tankens kraft kan skabe en organisme af åndelige vibrationer, som fuldstændig ligner den fysiske, eller måske nok er noget kønnere. Og sådan som de og jeg ser ud nu, men det er en virkning af, hvordan vi har skabt vores tanker og følelser i tidligere inkarnationer. En gang i en lille by, nogle af dem har hørt historien, og de må undskylde, jeg fortæller den igen, men jeg ved, der er nogle af dem, der ikke har. Det var i nogle af de allerførste år, jeg rejste og holdt foredrag på Martinus Institut. Så var der en dame, der efter foredraget spurgte, kommer man til i næste inkarnation og se ud, ligesom man gør nu? Og så røg det ud af munden på mig, inden jeg havde fået tænkt mig om, nej, det behøver de ikke at være bange for. Jeg skyndte mig at redde det, selvom det kunne være svært at sige, om det er der ingen af os, der behøver at være bange for. Heldigvis havde damen, eller har damen, meget humoristisk sans. Hun blev ikke fornærmet på mig, hun kommer stadigvæk til foredrag. Men jeg forklarede så, at det, der ligger bagved, er dette. At sådan, som vi nu ser ud, er faktisk en virkning i meget stærk grad af vores forrige inkarnation. Og hvordan vi kommer til at se ud i næste inkarnation, jamen det er meget, meget stærkt afhængigt af vores tanker og følelser, vores idémateriale og også vores ønsker og længsler i den nuværende inkarnation. De piger, der i den grad har filmstjerneudseende, de har sandelig også i den grad ønsket at få det. Derfor har de fået det. Andre piger, som måske ikke har det, men netop fordi de ikke har det, meget, meget gerne vil have det, de vil måske få det i næste inkarnation. Men så vil de måske også efterhånden opdage, at det med udseendet jo ikke er det eneste. At der også er andre ting, der gør sig gældende. Nemlig menneskets skabende evner, menneskets tænkeevne, menneskets medfølelse, samfølelse, kærlighedsfølelse og menneskets etiske kræfter. Og at der er andre former for skønhed end det, der sådan rent på den måde gør sig gældende, nemlig det, der stråler ud fra menneskets øjne, nemlig det, der viser sig i hele menneskets væremåde. Meget ofte kan man møde gamle mennesker, som man meget gerne vil være i nærheden af. For det første, fordi de har sådan en kærligt blik. For det andet, fordi de ikke som nogle gamle mennesker er blevet sure og gnærende. Der er gamle mennesker, der, som for eksempel unge mennesker, meget, meget gerne vil være sammen med. Fordi de er milde. Fordi de er tolerante og åbne. Fordi de på så mange måder viser en kærlighed og en visdom, som livet selv har lært dem. En ganske ejendommelig skønhed kan stråle ud fra et sådan menneske. Og det er jo en skønhed, som virkelig har med det menneskelige at gøre.
men den kan findes også hos et ungt menneske. Og jeg har indtryk af, at den faktisk findes hos mange unge mennesker i dag. På grund af, at de tidligere liv har været igennem så meget, som i deres overbevidsthed har koncentreret ganske specielle evner og talenter. For selvom man nu dør, og bevidstheden efter at have været en periode inden for det område, overføres i følelseslægemet, hvor væsenet samtidig befinder sig i jordklodens følelseslægeme og har det som sine omgivelser, og derefter i sit intelligenslægeme oplever omgivelserne i jordklodens intelligenslægeme. Men det vil jo sige åndelige verdener, hvor vi dels møder de væsener, vi er på bølgelængde med, og dels virkelig kommer til at opleve så mange skønne og spændende ting, så det næsten er umuligt at fortælle med ganske almindelige menneskelige ord. Når vi i vores intuitionslægeme befinder os i jordklodelægemets intuitionskrop, som er det, Martinus kalder den guddommelige verden for os, ja, der vil det samtidig være sådan, at intuitionsenergien er den energi, der har den evne, at den gennemtrænger alle andre energier i universet. Ja, så vil det netop her være muligt at komme på de mest vidunderlige rejser i universet, uden at behøve at have besværlige rumskibe. Men det er den slags rejser, de foregår ikke på den måde, at man skal bevæge sig millioner og millioner af mil eller kilometer. Nej, der skal man bare indstille sin bevidsthed på bølgelængder. Og så kommer det, man indstiller sig på, det kommer til en. Hvis man indstiller sin bevidsthed på andre verdener, kloder, der måske er lidt højere i udviklingen end jorden, eller andre, der er lidt lavere i udviklingen, at man med sin naturlige menneskelige nysgerrighed ønsker at vide noget om disse ting, jamen det vil man også kunne få at vide i forhold til sin udvikling, i forhold til, hvad man er på bølgelængde med. De mest spændende moderne science fiction noveller og romaner, og de mest vidunderlige gamle eventyr, sagor, de er ingenting i forhold til så strålende og vidunderlige og spændende selve virkelighedens eventyr er. Der er bare det at sige til det, at det er hele tiden baseret på ganske specielle love, lager og principper, som det levende væsen skal lære at kende. Når det fra denne verden, hvor det har oplevet samtidig væsener, som ikke mere inkarnerer på jorden, væsener, som faktisk repræsenterer verdensgenløsningsprincippet, væsener, som befinder sig i jordklodens åndelige lægemer, fordi de er kommet dertil fra endnu højere verdener. Hvorfor? Jeg kan bedst sammenligne det på en måde, som er direkte forståelig her i den fysiske verden. Når to mennesker, de vekselvirker med hinanden, og lad det ene menneske er i stand til i den grad at inspirere det andet menneske, og give det andet menneske impulser, det er en åndelig befrugtning, og her på det fysiske plan, der ved vi jo, når det gælder en åndelig befrugtning, ja, der kan kvinden også befrugte manden. Hun kan give ham en idé. Det kan godt være, at han er så stort et fjol, at han ikke vil være ved det, at han kan få en idé fra en kvinde. Men det kan vi da heldigvis. Der er det jo netop det menneskelige, der gør sig gældende. Og hvor vi nu har to mennesker, hvor det ene menneske er i stand til at inspirere det andet menneske, så vil det jo sige, at der går en åndelig impuls fra det ene menneskes kraftfelt over i det andet menneskes kraftfelt. Det er jo ikke noget ingenting. Det er stråler og bølger og kræfter. Men det vil i virkeligheden sige, det er mikrovæsner, der overføres. Ganske specielle vibrationer, mikrovæsner. Jamen det samme gør sig også gældende, hvis to kloder vekselvirker med hinanden. Jordkloden, som vi jo bare kender fra geografien som sådan en globus, og mener, at den hænger derude i universet, og der er bare mørke omkring og ikke noget som helst andet. Jamen det er set fra vores perspektiv, der kan vi ikke forstå det på anden måde. Men den er et levende væsen, som har en lige så levende vekselvirkning med andre kloder, som de og jeg har med hinanden. Og den kan have en vekselvirkning med en klode, det kan være et helt andet solsystem, der er højere udviklet end jorden. Måske en klode, der har kosmisk bevidsthed. Og fra dette klodevæsen stråler der en impuls ind i jordklodens aura.
og den er båret af levende mikrovæsner i den klode, men det vil jo sige væsner, der tilhører den samme udviklingsspiral som de og jeg, væsner med kosmisk bevidsthed fra den klodes åndelige sfære, som derved kommer ind i jordklodens åndelige sfære. Og hvor religionerne taler om ærkeengle, om engle, om de højere ånder, hvor man inden for filosofien taler om mestrene, om hierarkiet, om alle de væsner, der leder jordens udvikling, jamen det er sådanne væsner. Jamen de væsner har vi også mulighed for at møde i større og mindre grad, når vi befinder os i den verden. Og der længes vi efter at blive ligesom de væsner. Og det er der den længelse, der er så mange fører ind i den verden. Ind i den verden, som Martinus kalder visdoms, som Martinus kalder særlighedsriget. Særlighedsriget, hvor hukommelsesenergien er den dominerende, og hvor hukommelse forstærkes af jordknodevæsenets hukommelse. Det vil sige, at væsenet her har mulighed for dagsbevidst at erindre tidligere liv, flere liv tilbage, flere eller færre, afhængig af hvor højt udviklet væsenet er. Men det oplever også de ubehagelige ting fra disse liv, som det Martinus kalder guldkopier. De er i stand til virkelig at forstå, hvorfor oplevede jeg det, disse ubehageligheder. Det er i stand til at se, jamen det, som jeg kaldte det onde, det var det ubehagelige gode, som har givet mig de og de erfaringer og hjælper mig videre frem i udviklingen. Man forstår, hvorfor man mødte de mennesker, hvorfor man mødte de mennesker. Man er i stand til at få et vist overblik over sit skæbne mønster gennem en række inkarnationer. Man har nylig mødt disse strålende væsner. Man længes efter at blive ligesom de. Det vil sige, at man længes efter at komme videre i sin udvikling. Og den længsel medfører, at væsenets længsels energier igen via instinktlægemet føres ind imod det fysiske. Og der er det sådan, at disse længsels energier, som er ekstaseenergi, forbinder sig i en ganske speciel form for vibrationer omkring jorden med ekstaseenergi, som i forvejen befinder sig der. Den ekstaseenergi består af udstrålingen fra alle de mænd og kvinder, alle de mennesker som jordmennesker, som oplever kulminationen af kærlighed mellem mand og kvinde, som også er ekstaseenergi. Disse vibrationer mødes, og de forstærker hinanden. Selvom mænd og kvinder ikke ved, at når de oplever denne form for ekstase, der er de i virkeligheden i forbindelse med væsener på det åndelige plan. Og selvom det bliver en befrugtning eller ej, så er de i den forbindelse. Der hvor en befrugtning finder sted, og det er jo ikke tilfældigt, når den gør. Det vil der til sige, at loven for tiltrækning gør sig gældende, således at et af disse diskarnerede væsener, i særlig grad inden for denne ekstasesky, kan man kalde det, kommer i kontakt med en vordende far og en vordende mor. Og når sædcellen og ægcellen smelter sammen og bliver til en koblingscelle, så vil det sige, at der er et materiale stillet til rådighed for det levende væsen, som nu skal inkarnere i mors liv. Dette væsens bevidsthed er stadigvæk på dette plan, men hvor det er koncentreret i sine tanker, i sine tanker om tidligere inkarnationer, og i forhold til sin udvikling har der også mulighed for at se lidt ind i fremtiden. Men dets bevidsthed er ikke koncentreret på den fysiske inkarnation, det er bare længselen efter det. Igennem disse 9 måneder sker der så det, at fra disse spiralcentre, disse permanente talentkerner i overbevidsthed, stråler kræfterne ind, og i ganske særlig grad fra den der, stråler kræfterne ind og opbygger dette materiale, sådan at det repeterer hele den udvikling, det har været igennem i millioner af år. Sådan at det faktisk begynder som en mikrosol
og det vil sige egentlig tilhørende mineralrige. Og så udvikles det gennem plantestadier, så udvikles det gennem dyrestadier, hvor vi ved, at det har gæller og det har hale, og efter disse 9 måneder fødes det som et lille menneskebarn. Og en far og en mor står og ser ind i barnets øjne og synes, at de ser lige ind i paradiset, det gør de også. For dette væsens bevidsthed, barnets bevidsthed, er endnu i den verden. Først lidt efter lidt når igennem instinktlægemet og det psykiske tyngdelægemet og følelseslægemet, når disse energier lidt efter lidt udvikles, og det vil sige, når hjernen og centralnervesystemet udvikles, ja, så kan dagsbevidstheden gradvis overføres til det fysiske plan, og det lille barn vågner mere og mere op til bevidsthed om sin far og sin mor og sine omgivelser, og alt det, det nu skal beskæftige sig med i en ny fysisk inkarnation. Hvor man efterhånden opdager, at det har medfødte evner og talenter. Og hvor man så siger, ja, det har det, fordi det kan tegne, men det kunne onkel Thomas også. Og så kommer man ind på, at ja, der ligner det sin far, der ligner det sin mor, der ligner det sin bedstefar, der ligner det sin oldemor. Og hvor man altså tror, at det er en reproduktion af disse væsener i den fædrene og mødrenes slægt. Det er det ikke. Men det er jo absolut ikke tilfældigt, at det er tiltrukket netop til det specielle materiale, som kunne opbygges af den fædrende slægt igennem sædcellen og den mødrende slægt igennem ægcellen, hvor disse gener og kromosomer er ganske specielle elektriske ladninger af psykisk kraft. Hvor det tiltrækker det, som det er på bølgelængde med, og fremdøder det, som det ikke er på bølgelængde med. Det vil altså sige, at det har brug for det materiale. Det er på bølgelængde med det materiale. Og derfor er det inkarneret der. Og det vil netop der kunne få den specielle form for skæbne, som kan bevirke dets videre udvikling. Alt det er altså baseret på disse talentkerner i væsenets overbevægning. Disse permanente, evige talentkerner. Men inden for hver eneste af disse talentkerner, er det jo sådan, at alle de andre grundenergier også er til stede. Jeg vil gerne bede om det næste billede. Der ser de, og det er desværre vel på TV. Men tak. Der ser de dem selv. Efter at de har fået den fysiske krop, og her ser vi jo, det er et væsen, der er blevet voksent. Jeg er godt klar, at de kan ikke kende sig selv. Fordi vi er vant til at se på dem selv som et stjernesystem. Men de er et stjernesystem. Og i mellemrummet mellem alle partiklerne i deres fysiske krop, der er stråler og bølger og elektromagnetisk kraft. Og det er jo netop deres tanker og følelser, deres idémateriale, deres åndelige kræfter. De eksisterer dels i den aura, som omgiver kroppen, men derfra stråler de jo ind igennem transformatestationen i centralnervesystemet, opmagnetiserer blodet og går med blodet rundt til alle organer, celler, molekyler, atomer, elektroner osv. Så derfor er der, når vi ser på her og nu, jo i allerhøjeste grad grund til, både i forhold til vores næste i hverdagen, og i forhold til vores næste, som er de levende væsener, der lever rødder og er i vores organisme, som er de levende. Organer, celler, molekyler, atomer, elektroner osv. er levende væsener. Og vi kan for disse levende væsener, der kan vi skabe vidunderlige omgivelser, og en vidunderlig både fysisk og psykisk atmosfære. Men vi kan også skabe giftige sumpe og ørkner. Der er mange mennesker, som, når det drejer sig om instrumenter, enten det er instrumenter, de bruger i deres daglige arbejde, de pudser dem, de rengør dem, de ved, hvor vigtigt det er.
Og gælder det en bil, gælder det en motorcykel eller en knaller, den skal pusses, og den skal passes, den skal gøres ved. Det er meget vigtigt. Men det er ikke altid, man tænker på, at det instrument, man har nærmest, nemlig ens fysiske krop, som er opbygget af myriader af levende væsener, det skal også passes. Mange gange, der tænker vi slet ikke på, hvad vi fylder i det. Det er nærmest som om, det er en skraldespand. For hvor vi fylder det med gift, der er det jo nærmest som om, vi behandler det som en skraldespand. Og det vil sige dels, hvor vi gør det med hensyn til, hvad vi tager ind i organismen, med hensyn til, hvad vi drikker, hvad vi spiser, eller indtager på anden måde rent fysisk. Det er en ting. Men en anden ting, hvilke former for tanker lader vi strømme igennem dette univers? Er det tanker af surhed og bitterhed og had og vrede og irritation? Ja, de vil jo for det første, når de stråler ud mod omgivelserne, skabe ubehag i det. Men de vil sandelig også skabe ubehag i visse tilfælde katastrofer inden for det område her. Inden for dette område her kan de skabe mavesår. Inden for dette område her kan de skabe dårligt hjerte- og lungesygdomme. Det kan skabe hudsygdomme, eksem og meget andet. Der er i langt, langt stærkere grad psykiske årsager til vores sygdom. Det er netop noget, lægevidenskaben vil komme til at arbejde med i fremtiden. Lige i øjeblikket, der ser vi jo, hvordan for en stor del lægevidenskaben viser sig afvisende mod alt sådan. Og når det er noget, der ikke lige tilhører den ortodokse fysiske videnskab, så er det kvaksalveri. Men jeg har læst flere numre af Unge Mediciners tidsskrift her fra i år, og det er i den grad et angreb på ældre læger og deres forstokkede syn. Dermed vil der ikke lige pludselig komme en stor forandring, men det er en begyndelse. Det er en begyndelse til, at hele lægevidenskaben, såvel som videnskaben på andre områder, gradvis vil forvandles og blive en åndelig videnskab. Hvor man forstår tankens betydning for den fysiske virkelighed, både med hensyn til et liv efter døden og kommende inkarnationer. Både med hensyn til, hvordan forholdene er i vores egen fysiske organisme. Og hvilke forhold vi skaber os som skæbne til vores næste i hverdagen. Hvis mennesket vidste, hvor meget tankens kraft betyder, så ville det måske gøre en større indsats for at beherske sine tanker og beherske sine følelser. Martinus blev engang spurgt, om der var en ganske speciel form for yoga, han særligt kunne anbefale. Og der svarede han, ja, sæt dem hver morgen, måske bare 5 minutter, og tænk kærligt på alle de væsener, de ikke kan lide. Eller som de måske fornemmer, ikke kan lide dem. Til at begynde med vil de måske synes, at 5 minutter, det er lang tid. Men det er en umådelig positiv proces. For disse tankekræfter, der sendes ud, de vil gå ind i disse andre menneskers aura, disse andre menneskers kraftfelt. Og selvom det vil gå længere tid, det vil måske gå år, så vil disse positive tanker kunne forandre forholdet mellem vedkommende mennesker og dem. Så vil nogen måske indvende og sige, jamen er det der ikke hykleri, når jeg virkelig ikke kan fordrage ham, hvorfor i alverden skal jeg så sidde her i 5 minutter og tænke kærligt på ham? Fordi, når de ikke kan fordrage ham, så er det altså fordi, de ikke er på bølgelængde med ham. Men der bruger de så bare deres følelser, og ikke deres intelligens, som hvis de bruger den kosmisk, kan sige til dem selv, jamen han er i dette øjeblik sådan, som han må være på basis af sin fortid igennem mange inkarnationer. Han kan ikke tænke og handle ud fra evner og talenter, han endnu ikke har fået, fordi det er erfaringer, han endnu ikke har gjort. Jamen det var jo det, Kristus vidste, når han sagde, Fader forlad dem, de ved ikke, hvad de gør. Kristendom, det er ikke at være døbt.
Kristendom, det ikke er tilhøre en bestemt kirke. Kristendom, det er en måde at leve på. I sine tanker og følelser og i sit handlingsliv. Og når Kristus sagde, tag dit kors og følg mig, så betyder det jo ikke, at vi skal hænges op på et trækors. Så betyder det, at vi er korsfæstet, når vi er inkarneret i en fysisk verden. Selve vores legeme er korsets tegn. Og kan vi da der, når vi møder vores vanskeligheder og besværligheder, kan vi så tilgive? Kan vi sige, han ved ikke, hvad han gør? Og derved sende ham kærlige tanker. Og forstå, at det på lidt længere sigt kan ændre forholdet til ham eller til hende. Så meget betyder tankens kraft, at det netop er med tankens kraft, og dermed kommer følelserne også ind. At med tanken og følelsen skal mennesket lidt efter lidt forvandle livet på denne klode fra at være en intellektuel jungle til at blive en verden af ånd og kunst og skønhed og frihed og næstekærlighed. Det skal ikke ske ved mirakler, og det skal ikke ske ved diktatur, men det skal ske ved den ganske gradvise forvandling, der sker i det enkelte menneske, og derfor er hvert eneste menneske, hvert eneste menneske et betydningsfuldt menneske og betyder lige så meget som et hvilket som helst andet menneske. Og selvom vi så kan synes, at alt det er da meget svært, det kan vi ikke, så er det også sådan, som Kristus lærte menneskene. Ved at sige det, hvad der gjaldt for ham selv, hvad jeg gør, gør jeg ikke af mig selv, men faderen gennem mig. Han var ikke et blindt medium, men han var et væsen, som åbnede sin bevidsthed for de guddommelige kræfter og satte sin bevidstheds bølgelængder på bølgelængde med de guddommelige kosmiske kræfter. Og han lærte mennesket at koncentrere sig på du, som er i himlen. Det er ikke deroppe eller derude. Det er overalt. Det er nede i mikrokosmos, det er ude i makrokosmos, det er her i dette rum. Guddommens skabende kræfter vibrerer over alt. Spørgsmålet er, om mennesket med sin egen bevidsthed kommer på bølgelængde med dem. Og der er det, at bønnen og meditationen på Gud, at bede om at få kraft og styrke og tålmodighed og livsglæde og kærlighed nok til at komme igennem vanskelighederne og hjælpe andre i deres vanskeligheder. Det er faktisk den åndelige tankens kraft, som nu, her og nu, og igennem hvad vi her så og skal høste i kommende inkarnationer, skaber menneskenes fremtid, og hvor hver eneste af os har mulighed for at være med til at forvandle denne verden fra at være en intellektuel jungle til at blive en mere og mere menneskelig verden. Tak for det.